Bodybike er en produktionsvirksomhed, som producerer indendørs cykler, som bruges til blandt andet spændingstimer i danske såvel som udenlandske fitnesskæder og idrætsforeninger. For at gøre brugsoplevelsen af Bodybike-cykler bedre, har de udviklet en applikation, som sætter nye standarder for nutidens spændingscykler. Derfor opstod problemstillingen om, hvordan fitnesskæderne kan udnytte de nye funktioner i deres forretningskoncept, som Bodybike stiller til rådighed. For at finde frem til løsningen, var det nødvendigt at snakke med de aktører, som applikationen kommer til at berøre, for at finde frem til de behov, som fitnesscentrene måtte have, når applikationen skal indgå som en del af deres forretningskoncept. Bruger du tracking, når du træner? Ja, det gør jeg. Tænker du, at din tracking kunne gøres nemmere? Ja, bestemt. Jeg er nødt til at tage et billede af displayet nu, for at få resultaterne fra min træning med hjem. Hvis du skulle lave noget om på Bodybike cykler, hvad skulle det så være? I en kadencemåler, vores medlemmer kan godt have svært ved at følge takten. Hvad er jeres værdigrundlag? Vi vil gerne sørge for, at vores medlemmer får den bedste oplevelse, og det kræver, at vi er med på moden. Så gælder det også om at følge med i udviklingen af nye apps? Ja, bestemt. Her ses et udkast til, hvordan den endelige app kan se ud. Bodybikes modul er her implementeret i fitnesskædernes egen applikation. Værktøjet har 3 hovedformål. Det første hovedformål er at indsamle data omkring cyklerne. Det næste er at indsamle data omkring brugerne. Det tredje og sidste formål er at udvikle et kompatibelt værktøj, som gør det muligt for brugerne at benytte det samme tracking-værktøj til alle træningsmaskiner i fitnesscentrene.